Lisette og Emilie har spørgsmål 14, som omhandler rumgeometri, og vi vil til at starte med at gøre rede for planens ligning, hvorefter vi vil bevise formlen for bestemmelse af afstanden mellem punkt og plan. Lisette vil nu gøre rede for planens ligning. Ligningen for planen er a parentes x minus x0 plus b parentes y minus y0 plus c parentes z minus z0 er lig med 0. Hvor a, b og c er normalvektorer for planen, og vi har punktet p0, som er x0, y0 og z0. Grunden til, at ligningen for planen er lig med 0, det er fordi, at normalvektoren står vinkelret på alle de vektorer, som ligger i planen. Hvis man for eksempel har to punkter, P0 og P for eksempel, som begge ligger i planen, vil vektoren mellem P0 og P se således ud. P0, P er lig med x, y, z minus x0 minus y0 minus z0. Og normalvektoren for planen er igen a over b over c. Eftersom at normalvektoren står vinkelret på alle vektorer i planen, så kan man sige, at normalvektoren er ortogonal med vektoren mellem P0 og P. Og det vil altså også sige, at prikproduktet mellem normalvektoren og vektoren mellem P0 og P er lig 0. Derfor er ligningen for planen lig 0. Man kan også tjekke, om et punkt det ligger i planen. Det kan man gøre, hvis man får oplyst normalvektoren for planen og et vilkårligt punkt. Det her punkt, det sætter man så ind på x0, y0 og z0's plads og normalvektoren. Så tjekker man, om ligningen er lig 0, og hvis den er lig 0, så ligger punktet i planen. Der findes flere måder at finde ligningen for planen på, alt afhængig af, hvilke oplysninger der angives. Hvis der for eksempel angives to vektorer, som er parallelle med planen og et punkt, så kan man finde ligningen for planen ved at krydse de to vektorer og få normalvektoren. Det gør man ved at krydse to vektorer. Den normalvektor indsætter man så i planens ligning sammen med det opgivet punkt og reducerer udtrykket. Så har man planen for ligningen. Et andet eksempel på at finde ligningen for planen er, hvis der opgives tre punkter. For eksempel P0, X0, Y0, Z0, P1, X1, Y1, Z1 og P2, X2, Y2, Z2. Så laver man to vektorer, for eksempel mellem P0 og P1. Og det gør man ved at trække P1's koordinater fra P0's koordinater. Det kommer til at se således ud. X1 minus X0, Y1 minus Y0, Z1 minus Z0. Så har man en vektor mellem de to punkter. Der skal de stå lige med her. Det samme gør man så mellem P1 og P2. Det vil jeg så ikke vise, fordi at det er samme princip. Så har du to vektorer, som er parallelle med planen. De to vektorer, dem krydser man så. Og når man krydser dem, så får man normalvektoren for planen. Normalvektoren, den indsætter man så i planens ligning sammen med et af de opgivet punkter, hvorefter man reducerer udtrykket, og så har man ligningen for planen. To planer kan være parallelle eller sammenfaldende, eller ingen af delene. Hvis to planer er parallelle, har deres normalvektor samme forhold, og hvis to planer er sammenfaldende, vil de have et fælles punkt, og så vil alle deres punkter være de samme. At to planer er parallelle, betyder, sjovt nok, at de er parallelle, og at deres normalvektor har samme forhold. Hvis to planer er sammenfaldende, så er det fordi, at de ligger oven i hinanden. På den måde. Emilie vil nu bevise formlen for afstanden mellem punkt og plan. Hvis man forestiller sig, at man har et plan,
som man kalder alfa. Det skriver vi her. Alfa har ligningen, som Lisette kom ind på før, når man har reduceret det, at ax plus by plus cz plus d er lig 0. Så har man et punkt heroppe, som vi kalder P. Her skal man så finde afstanden fra punktet og ned til planen. Og det her kaldes så også projektionen af punktet ned på planen. Vi skal finde længden af projektionen fra punktet og ned til planen. Det her punkt kalder vi Q. Og det her, projektionen her, det vil så være planens normalvektor, som vi kender som A, B og C. Men det kommer vi lige tilbage til senere. Punktet her har koordinaterne P, X, 1, Y1, Z1. Godt. Og vi havde så, at, at normalvektoren til planen, den vil være n lig A over B over C. Denne normalvektor vil så også være retningsvektor til den linje, der går gennem de her to punkter, P og Q, så det vil sige retningsvektor, så skriver vi lige hernede, for linjen, der går mellem P og Q, vil så være lig A, B, C. Heraf har vi så parameterfremstillingen, der siger, at x, y, z er lig x1, y1 og z1, for det var vores punkt, plus vores normalvektor a, b, c gange t. Den her parameterfremstilling kan vi så opskrive som x lig x1 plus at og y lig y1 plus bt og z lig z1 plus ct. Den parameterfremstilling indsætter vi så i vores ligning for planen, så der kommer til at stå a parentes x1 plus at plus b parentes y1 plus bt plus c parentes z1 plus ct plus d er lig 0. Her ganger vi så alle a'erne ind, så der kommer til at stå ax1 plus a i anden gang t plus by1 plus b i anden gang t plus cz1 plus c i anden gang t plus d er lig 0. Her tager vi så alle vores i anden led og sætter dem ind i samme parentes og ganger t udenfor, så der kommer til at stå a i anden plus b i anden plus c i anden gange med t. Det svarer til alle de her tre led omskrevet på den her måde. Og så kommer der så bagefter, at ax1 plus by1 plus cz1 plus d er lig 0. Godt. Herefter skal vi så isolere t. Og det kan man jo gøre på en... det skulle lige være lige 0. Og det gør vi først ved at trække hele det her led fra på begge sider, så det kommer til at stå minus over på den anden side. Og herefter divideres hele det her led på begge sider, så der kommer til at stå, at t lig minus ax1 plus by1 plus cz1 plus d over a i anden plus b i anden plus c i anden. Og her har vi så et udtryk for t. Vi havde nu vores to punkter, P og Q. P var stadig x1, y1, z1, og vores punkt Q har vi fra vores parameterfremstilling til at være x1 plus at0, y1 plus bt0 hedder det, z1 plus ct0. Godt. Formålet var jo selvfølgelig, at vi skulle finde længden af den her vektor, som var normalvektor til, til planet, og retningsvektor gennem de her, eller
retningsvektor gennem de her 2 punkter. Gennem linjen, der går igennem de 2 punkter. Og det gør vi så ved hjælp af afstandsformlen. Der siger, at afstanden fra P til Q er lig. Og så tager man så de 2 punkter og trækker dem fra hinanden i 3 parenteser. Så det vil altså sige, at vi får x1 plus at0 minus x1 i anden plus y1 plus bt0 minus y1 i anden plus z, vi laver lige sådan en fyldeøjelinje her, z1 plus ct0 minus z1. Og vi tager en parentes og i anden. Godt. Så kan vi allerede se her, at der står både plus og minus henholdsvis x1, y1 og z1. De går ud med hinanden. Så det vil sige, at længden af PQ bliver kvadratroden af AT0 i anden plus BT0 i anden plus C0 i anden. Godt. Og så for at fjerne den her kvadratrod, så sætter vi så begge udtryk her i anden, så der kommer til at stå, at afstanden mellem P og Q i anden vil så være lig AT0 i anden, vi skal stadig have parentes, plus BT0 i anden, plus CT0 i anden. Godt. Og her gør vi så det, at vi sætter t ud for parentes i dem alle sammen, eller til 0, og sætter henholdsvis a og b og c ind i samme parentes, så der altså kommer til at stå, at t0 i anden gang a i anden plus b i anden, plus c i anden. Det var lige det her. Og vi fandt et udtryk for t før, som vi ser herop, som vi så kan indsætte i vores udtryk hernede. Og her får vi så, at længden af P og Q i anden er lig, så har vi vores t i anden her, og det starter vi lige med at gøre sådan her, minus ax1 plus by1 plus cz1 plus d over a i anden plus b i anden, plus c i anden, og det var alt sammen i anden, fordi t var i anden, gang a i anden plus b i anden plus c i anden. Man har så den potensregneregel, at tæller og nævner i samlet potens er henholdsvis tæller i potensen og nævner i potensen hver for sig. Og deraf får man at minus ax plus by1 plus cz1 plus d i anden. Og når den her allerede står i anden, så kan vi faktisk slette vores minustegn her, fordi at man ved altid, at det tager vi lige bagefter. Over a i anden plus b i anden plus c i anden. Og når det her led a i anden plus b i anden plus c i anden, så bliver ganget op i parentesen, vil potensen her gå ud med det her led, så vi får, at længden af PQ i anden vil være lig, parentes minus ax1 plus by1 plus cz1 plus d i anden over a i anden plus b i anden plus c i anden. Og så for at vi bare får, et udtryk, som hedder længden af PQ, så tager vi så bare kvadratroden på begge sider, både tæller og nævner, så vi får, at længden afstanden mellem P og Q vil være lig. Og her skal vi så lige være opmærksom, fordi vi har et fortegn. En ting er et kvadratrod, og i anden de udligner hinanden. Men kvadratroden, der er en regel, der siger, at kvadratroden
af x i anden vil være den numeriske værdi af x. Det vil sige, at den kan ikke blive negativ. Så det vil sige, at her får vi så, når vi tager kvadratroden af tælleren, at det bliver den numeriske værdi af ax1 plus by1 plus cz1 plus d over kvadratroden af a i anden plus b i anden plus c i anden. Og det er så afstanden fra P til Q, og heraf kan vi så komme frem til at konkludere, at distanceformlen mellem punktet P og planen alfa vil så være den numeriske værdi af ax1 plus by1 plus cz1 plus d over kvadratroden af a i anden plus b i anden plus c i anden. En anden ting, man kan komme ind på i forbindelse med rumgeometri og distanceformlen, er kuglens ligning. Kuglens ligning er x0 minus a i anden plus y0 minus b i anden plus z0 minus c i anden er lig med r i anden, hvor r er radius i kuglen, og vi har punktet P0, x0, y0, z0, som ligger på kuglen. A, B og C er centrum for kuglen. Kuglens ligning den er bestemt ud fra afstandsformlen, som der siger, at længden af CB0 er lig med kvadratroden af kuglens ligning y0 i anden z0 minus c i anden. Og det er så ens betydende med det her. Det kan man skrive som r i anden er lig med, det er det hele her, x0 c i anden. Det er fordi, at radius er det samme som længden af den vektor, der går mellem centrum og et punkt på kuglen. Altså, det kan man se herovre. Centrum og kuglen. Et punkt på kuglen, det er lig med radius. Når man snakker om afstanden mellem punkt og planer, er det i forbindelse med kuglens ligning relevant at komme ind på tangentplaner. Tangentplaner har samme formel som et hvilket som helst andet plan, som vi var inde på i starten, som er a x minus x0 plus b y minus y0 plus c z minus z0 er lig med 0, hvor vi har normalvektoren a over b over c og et punkt, der hedder p0, x0, y0, z0. Ligningen for tangentplanen, den kan også omskrives som x0 minus a og x minus a plus y0 minus b, y minus b plus z0 minus c, z minus c er lig med 0. Fordi at de parenteser, vi har her, de er lig med centrum for kuglen. Altså det her, x0, y0, z0 er et punkt på kuglens periferi, og a, b og c er centrum for kuglen. Ja, og derfor er tangentplanens ligning det, som vi ser herovre. Ja, man kan altså punktet x0, y0 og z0, det er røringspunktet mellem tangentplanen og kuglens periferi. Man kan undersøge, om en plan er tangentplan for en kugle ud fra oplysningen af planens ligning og kuglens ligning, og det gør man ved at anvende distanceformlen, som vi beviste tidligere. Og distanceformlen, den lyder altså distancen mellem P0 og planen, som vi kalder for alfa, er lig med længden
Nej, det numeriske værdi hedder det. Plus C Z0 plus D over A i anden plus B i anden plus C i anden, hvor det her så er radius for kuglen, og x0, y0, z0 er centrum for kuglen, og x0, y0 og z0, det er punktet røringspunktet mellem tangentplanen og cirklens periferi, og A, B og C, det er normalvektoren for tangentplanen. Hvis man indsætter sine oplysninger heri, og hvis det er lig med radius, så er tangentplanen en tangent for kuglen. Jeg har lavet en lille fejl. Jeg fortalte før, at man ud fra de her parenteser fandt kuglens centrum. Det er selvfølgelig ikke rigtigt. Man finder tangentplanens normale vektor ud fra de her parenteser.